han vil, for det er hemmeligt. Vi er hans fehoveder, ønskefehoveder. Ønsk, min dreng! Og drøm din seng. Fehoveder, ønskefehoveder. Kom og se Sørens Slægt står med flalte. Morgenmors, gummigås, æggekrabber, dissesang, sejlys, kabelys, skub, og chokohelt. Fehoveder, ønskefehoveder. Han er sutlam, han er god med feer i sit hus. Ja, skrid! De fantastiske fehoveder. Vickys forvandling. Hey, Sønneke! Har du lyst til at bruge dagen på at spille bold med farmand henne i parken? Monik! Så bliver du godt skuffet, min ven. For din mor og jeg er på vej ud af døren. Vi skal hente på kager og bacon. Men vi er ikke sultne endnu, så vi venter i bilen så længe. Men for at du ikke skal føle dig ensom, mens vi er væk, har vi hyret Vicky til at passe det. Og jeg kan ikke vente med at få lidt kvalitetstid med Timmy. Og nu vil jeg så gemme mig af mine egne bukser. Øjeblikkeligt. Du skal ikke gemme dig! Du har pligter! Det er bare pligter, ikke? Hvor slemt kan det være? Du skulle hellere have gemt dig i dine bukser. Kom her ud, din mille! Nøj, Vicky virker ekstra ondt i dag. Hvorfor kan jeg ikke gøre en sød? Det kan du, Timmy, men det kan give et bagslag. Al den ondskab må jo finde et andet sted, forstår du. Lige meget! Jeg ønsker, at Vicky var sød! Haha, jeg har altid vist dig noget ondt, må du være kravlet derop. Det kan ikke være mig, for mig så søde. Sulten nu? Niks! Men Timothy, dit stakkels barn, du er jo blevet overfaldet af en dør. Kom med. Nej, jeg vil bære dig. Jeg har bagt muffins, strikket af den her fodskammel og skrevet takkekort for alle de fødselsdagsgaver, du har modtaget, siden du blev født. Din temperatur er normal, og dit kolesteroltal er i orden. Nu skal du bare slappe af og spille hjernedøde videospil, mens jeg udfører alle de sure pligter. En lille guldklump af en dreng. Nøj, søde Vicky styrer. Hun brugte endda det rigtige termometer. Der må være en første gang for alting. Det vil jeg. Kom så. Lad os se, hvor søde Vicky er. Wow. Hvis hun bliver ved sådan der, bliver dødsdag jo det rareste sted på jorden. Sød, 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 så sød. Sød er en sød, hun er så sød. Sød er en sød, hun er så sød. Tag en frisk bagt ormekage. Sød, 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 så sød. Stadig ikke sulten? Sød, sød, så kærlig og sød, sød. Så sød. Fedt ønske, venner. Og se lige her. Timmy! Jeg har udskiftet rørene i huset og tykket dit magasinlader blødt. Og broderet en lille hygiejnehusker over din kastepude. Nu tager jeg ned og donerer blod og organer og graver kælder for folk i nød, der ellers ikke har plads til deres billiardbord. Hey, de er gode. Mand, uden den billige rumme er virkelig super. Hvor må den billige egentlig gik hen? Nu er jeg sulten, kom så! Nå, er du klar til en dejlig middag? Nej, men jeg er klar til en stor ondskabsfuld middag! Ifølge min tryllestav er bilen stadigvæk derude, og Majsen står godt i år. Ifølge afsnittet om den onde bille i reglerne, stikker billen ikke bare af, men leder efter en ny vært. Nå, men altså, så længe det ikke er nogen, jeg kender, er det vel ikke mit problem. Hallo? Skat, vi er henne på kager og bacon. Din far blev uforklarlig ondt. Kalder du det her kage og bacon? Så vi kommer måske lidt senere. Nu er det mit problem. Bliv hvor jeg er.
give elendige drikkepenge. Under 15%. Og så sender jeg min mand tilbage, selvom det var lige det, jeg havde bestilt. Mor, spørg mig ikke hvorfor, men jeg bliver nødt til at stikke den her op i fars bukser. Er det allerede fars dag? Hey, vi er jo på Kære Bacon. Er vi det mest omgængelige? Nej! Bilen bevæger sig igen. Vi må altså finde den, før den render ind i en, der er mere magt og mere indflydelsesrig end min far. Goddag, Rejse Maxeplads. Hvad laver de mest magtfulde og indflydelsesrige underviser her på Kære Bacon? Jeg spiser bacon, naturligvis. Husk på, at jeg er rasende intolerant. Nej! Bilen, den går efter det kødfulde lov på min rektor. Kom så, Timmy. Lad os fejre fars dag derhjemme. Det var godt, du har nettet. Men, hvad? Kom nu. Jeg må nu hen til Rejse Maxeplads. Hvorfor så travlt, Turner? Har du biler i bukserne? Nej, ikke i bukserne. Godmorgen, elever. Som I ved, er vi alle sammen inviteret til at overvære præsidentens tale. Men ved I hvad? I får alle sammen en eftersidning for slemme ting, I måske vil gøre. Nej, jeg kan ikke være låst ind i et rum med børn. Jeg er en menneskekær person. Jeg er næsten ikke en person. Hjælp! Nej! Bilen bruger Maxeplads til at komme tæt på præsidenten. Har de deres tale? Yep. Har de deres slips? Yep. Har de knappen, de kan trykke på at ødelægge verden, hvis de nu lige pludselig skulle blive uforklarligt ånden? Kunne jeg glemme den? Hvad synes du om mit nye look? Meget retro, sir. Nej! Den bil har tænkt sig at bide den mest magtfulde mand i verden. Majsfarmeren Karl? Han har total magt over majs. Det er min fejl. Det var mig, der slap den løs. Jeg ønsker, at jeg kunne forlade denne rum ubemærket. Det betyder uden at blive bemærket. Hvis han ikke har skrevet, har ingen bemærket noget. Hey, Turner eksploderet. Det betyder en mund mindre at undervise. Kære medborgere, som jeres borgmester på livstid. Det stod på stemmesedlerne. Men uden yderligere afsked er det nu min fornøjelse at præsentere den mest magtfulde mand i hele verden. Præsidenten af de Forenede Stater. Jeg sagde, vi ville elske det nye look. Timmy, er det allerede fars dag? Jeg må stoppe den bil. Kære Timmy, vil du have en hjemmebagt ostecroissant, som jeg redde fra Kære Bacon? Har ikke tid. Jeg bliver nødt til at redde præsidenten fra en ultimativ ondskab. Men de er lækre, og jeg kan ikke lade dig gøre noget, der er farligt. Jeg er din kærlige, søde babysitter. Lad mig gå! Jeg må forhindre en ottebenet manifestation i den rendyrkede ondskab fra præsidentens bagdel. En ond bagbil? Jeg kan ikke lade Timmy lege med noget, der er så farligt, eller så tæt på en bagdel. Jeg er en babysitter. Over i Dimsdal. Jeg Brian. Ja, mange tak. Det var bedre. Det er mig en ære i dag. Hurtigt! Jeg ønsker at have noget vildt sejt billedjagtudstyr. Så skal du udrydde skadedyr.